skal vi lave et interview. Vi vil godt interviewe Ida Johansen fra 3. B og Mikkel Padborg fra 6. C. Og vi skal interviewe dem om understøttende undervisning og lektiecafé. Hvad synes du om understøttende undervisning? Jeg synes, det er sjovt, fordi man bare så er det sjovt at lave alt det der lege. Det er sådan okay, men der er kun en halv time, så vi kan ikke nå så meget. Hvad er det bedste ved understøttende undervisning? Det er, når vi er samlet, fordi også når vi spiller rundbold, så er vi flere med, og så kan man bedre lege det. Det er altså, vi er ude, fordi jeg kan godt lide at være udenfor. Hvad laver du i understøttende undervisning? Nogle gange har vi fri leg, og så tit så spiller vi også rundbold, og så leger vi andre lege. Jeg spiller fodbold udenfor. Hvad tænkte du, da du fik at vide, at I skulle have understøttende undervisning? Jeg tænkte, det var godt, fordi så rører man sig også mere, og så er det også sjovt at have det, når man laver alle de der lege sammen. Jeg er blevet glad, fordi jeg kan godt lide at være udenfor. Hvem har I i understøttende undervisning? Vi har forskellige. Vi har Willy og Grete og Nilke. Vi har Allan og Anneline. Hvad synes du om lektiecafé? Jeg synes, det er godt, fordi at man får hjælp til tingene, og så behøver man ikke at lave dem derhjemme. Altså, når man har lektier for, er det okay, men når man ikke har lektier for, så skal man være der, så det er ikke så sjovt. Hvem er jeres lærer i lektiecafé? Vi har forskellige, men dem, vi har mest, det er Grete. Allan og Brigitte. Hvad er det bedste ved lektiecafé? Det er, hvis nu at man går til noget, og så behøver man ikke at lave dem derhjemme. Så kan man lave dem derhjemme. At man kan lave sine lektier, når man har nogen for. Hvor ofte er du i lektiecafé? Det er der 2 gange om ugen, og så er det der begge dage. 1 gang om ugen. Mange fra din klasse går i lektiecafé. De fleste gange går alle i lektiecafé. 4-5 stykker hver dag. Okay, så tusind tak for, at I så med.